Jeg har reserveret mit sædværende bord til skibsrederen Maj Granner og mig selv. De bliver herude og viser dem op til mig, så snart de kommer. Følg nu med, Blok. Tak, direktør. Blok? Jamen, de sagde følg med. Prøv nu for en gang skyld at tænke på noget andet, ikke? Ja, klar.